Hej, Patrick fra Beslagsmanden. En video til i dag, den skal handle om de udtræk, der ligger foran os her. Det er udtræk, der alle har det til fælles, at de er egnet til hyldeudtræk. Det vil sige, det er altså ikke traditionelle skuffeudtræk, hvor du skruer ind i siden af skuffen, eller hvor udtrækkene ligger under bunden, men hvor du bare har en flad plade, en hylde, som du skal have trukket ud af skabet. Der er som jeg kan se lidt forskellige måder at gribe det an på, afhængig af hvad ens behov og så videre er, vægtklasse og hvordan hylden skal ligge, og hvad skal den fylde i skabet osv. osv. Så jeg tænker, at vi kan lige prøve at kigge lidt nærmere på de forskellige muligheder, og måske er der en iblandt, der passer til dit projekt. Vi er lige gået lidt tættere på, så det bliver lidt nemmere at følge med i. Hvis vi starter fra en ende af, så har vi altså det, der hedder rulleudtræk til at ligge herover. Dem kender I nok, det er de forholdsvis billige udtræk, og det er rulleudtræk, det vil sige, at du har to hjul, kører ind i hinanden af stiger sted. Dem her vil du nu oftest bruge, når det kommer til hyldeudtræk, fordi kendetegn med dem, de har altid den vinkel. Vi ser den her, hvor hylden den ligger på, altså den hviler på og skruer op under bunden. Det er rimelig lige ud af landevejen. Den her, den er selvfølgelig det mest prisvenlige, du kan få fat i, men den har også sine begrænsninger. Det er deludtræk, det vil sige, at du kan ikke trække den fuldt ud af skabet, og der er altså ikke noget, der hedder hverken soft close eller noget i den her. Og hylden skal ligge nede i den her rille, det vil sige tykkelsen på beslaget, den vil du altså altid have inde i skabet, så det vil være hyldeplads, du ikke kan bruge. Hvis vi lige hopper videre op i rulleudtræk, så er der også andre muligheder for dem. Jeg har lige taget en med her. En lidt kraftigere udgave, princippet det samme som den anden. Her er du bare oppe i en, der kan klare 100 kg i stedet for de 25, som der var nede på den her. Eller så præcis det samme koncept. Det er igen, hvad ens behov er. Har du ikke brug for fuld udtræk, så er det her et prisvenligt alternativ til nogle af de udtræk, vi skal kigge på bagefter. Men igen, rimelig lige ud af landevejen. Hylden hviler på den her, skrues op under bunden, og den tager sig så tykkelsen af selve beslaget her. Det kan du altså ikke udnytte til hylde. Så hopper vi lige over i det, som der nok bliver lidt mere interessant, fordi det er de lidt mere utraditionelle hyldeudtræk. Vi starter lige med den her. Det er nok den mest populære. Det ligner et ganske almindeligt kugleudtræk, vi har her. Flad på begge sider. Den er lidt bøvlet at skrue ind i siden på en hylde, og det fungerer som regel heller ikke, fordi det holder ikke ret godt at skrue direkte ind i den. Men der er nogle af dem her, du kan få de her vinkler til som tilbehør, som du egentlig kan rimelig nemt klikke i siden på her, og så har du, ligesom før, en vinkel, du kan lægge hylden på, skrue nedefra, men du kan sådan set også vende den modsat, sådan at den her, den vender opover. Det vil sige, når den her nu peger opover hylden, så kan du egentlig have hylden til at ligge oven på den her vinkel, stadigvæk skrue nedefra, men hylden kan faktisk gå ind over selve udtrækket. Det vil sige, at hylden kan udnytte fuld bredde i skabet. Sådan som den her, den ligger i op til 45 kg. Den kan klare jævn fordelt vægt henover sådan en plade her, så derfor så er det her den mest populære løsning til sådan her. Det dækker langt de fleste behov. Jeg har dog lige taget lidt mere med, vi kan kigge på, hvis nu behovet er til lidt højere vægtklasse, så kan man kigge på nogle som dem her. Der sidder allerede 3 vinkler på, så man kan se det deroppe. Og her får du altså også udnyttet det, som kugleudtræk de er gode til, det er, at det er fuld udtræk. De kan altså trækkes lige så langt ud, som den længde, de er, når de er foldet sammen. Her er du oppe i 60 kg, så lidt højere end den anden her. Lidt flere kugleled kan man måske også se, der er lidt mere stabilitet i det her generelt. Men der er vi altså også ramt af den her med, at pladen kan kun ligge inde i selve rammen her. For at lige hoppe videre, så har vi faktisk en, der er ret meget med til den her. Igen en vinkel på. Her er det så hele vejen, ligesom du havde på rulleudtræk. Dem her, der er du oppe i cirka 100 kg, de kan klare, hvis behovet er til det. Der findes også nogle som dem her, der kan komme op i omkring 200 kg, hvis man har virkelig brug for at kunne tage noget vægt. Den har jeg ikke lige taget med her i dag, men princippet er i bund og grund det samme. Du er stadigvæk begrænset af, at hylden kun kan ligge ind i her, og den kan altså ikke komme ud og udnytte hele bredden på skabet. Lige den sidste, vi har her, den er lidt anderledes, fordi det er stadigvæk et kugleudtræk, og der er rimelig bæreevne i den her, også cirka 60 kg. Men der ligger vinklerne altså på siden her, går op over, og så har man lavet en tap i hver ende her, som du lægger din hylde ovenpå. Det vil sige, under bunden på din hylde skal du bore 2 huller, der passer til de her tapper,
og så lægger du hylden ned oven på det. Så der får du også den der med fuld udnyttelse af bredden inde i skabet, og en hylde, der er forholdsvis nem at tage af og på, hvis nu det er et behov, man har. Det der er som sagt med de her kugleudtræk generelt, er, at der får du altså fuld udtræk på dem, som du ikke gør på de her rulleudtræk. Man kan måske se det på den her. Her har du bagenden, det vil være længden på skinnen, den kan faktisk trækkes lidt længere ud end skinnen er lang, så du får det, der hedder overudtræk på nogle af dem her. Og det kan være en fordel, afhængig af hvad du skal have på hylden, og hvor let det skal være at komme til det og få det derfra. Det var lige ganske kort om nogle af de forskellige muligheder, der er, hvis du skal have lavet en hylde med udtræk. Der er selvfølgelig flere muligheder end dem, jeg har taget med her. Det er bare lige de mest gængse, vi har kigget på, og alle dem her, de findes selvfølgelig i mange forskellige længder osv. Men det var blot for at vise, at der er altså forskellige muligheder, afhængig af hvad ens behov det er. Skulle du nu stå med et projekt, hvor der ikke lige er noget af det her, der passer på, eller et lidt specielt projekt, eller lignende, så tag fat i os, så vil vi meget gerne hjælpe med at se, om vi kan finde noget, der passer lige præcis til dit projekt.